Her giver vi dig en simpel guide til, hvordan du folder den perfekte skjorte, så den altid ligger klar til brug i din skuffe. Start med at lægge den nystrøgede skjorte fladt på strygebrættet eller et bord. Sørg for, at den er glattet godt ud, og knap nu hver anden knap. Start med flippen. Så vender du den om, og læg mærke til, hvordan jeg hele tiden sørger for, at den er rettet ordentligt til. Når du skal folde skjorten, så er det rart, at den ligger ens. Og for at hjælpe dig, kan du bruge et magasin, som du lægger op på bærestykket af skjorten under flippen. Og så folder du skjorten rundt om det blad. Du starter med at folde den fjerdedel af skjorten, der vender mod dig. Dernæst tager du fat i ærmet oppe ved skulderen og laver et knæk, så det går ned langs med skjorten. Så tager du den anden side af skjorten og folder den over bladet. Hen mod dig på samme måde tager du ærmet og laver et knæk, så det ligger pænt og fladt ned langs skjorten. Tager du og laver en lille fold under manchetterne. Dernæst tager du fat i den og folder skjorten på midten. Når du fjerner dit magasin, så er du sådan set klar til at lægge din skjorte væk. Se, nu har du den perfekt foldede skjorte.